Frederik, hvad har du gang i nu? Jeg sidder og drikker kakao. Har du fortjent det? Ja. Har det kørt godt for dig i dag? Ja. Ingen styrt? Jo. 2 gange op ad hejsen? Ja. Det er lige meget. Bare det ikke er på vej nedad. Og hvad med det eje, Johanne? Hvordan synes du, det går? Det er godt. Og hvad med Camilla? Ja, det går også fint. Og så hvordan går det så med dig? På den måde styrtet. Hvordan det går med mig? Ej, jeg har kun styrtet 2 gange i dag. Væltede de der stod stille. Nej, det kan også ske selv det bedste jo. Og Kim, det kører også bare på Det er bare vældig. Frederik. Han er rigtig hård til det der. Styrtet 3 gange. 3 gange, ja. Hvad med dig, Stina? Jo. Det är OK. Det går jättebra. Ja, jättebra.